har tænkt os at lave Danmarks største boogie-woogie. Hvad siger I så? Vi starter den her ned foran scenen, stille og roligt, og så kører vi ned og står op igen hele vejen. Danmarks største, længste boogie-woogie. Er I med på den? Vi starter her, og så kører I bare den op. Der er nogen, der må starte. Jørgen!